sammen med Dansk Folkeparti plus Liberal Alliance, eller plus en af løsgængene. Der kommer et nyt spil her med en 4-5 parter, der skal finde ud af en finanslov, og jeg synes også, at man måske skal notere sig, at Anders Samuelsen spiller et ganske højt spil her, ved at sige på forhånd, at når et af vores krav bliver mødekommet uden for mødelokalet, så skruer vi bare nogle andre krav i vejret, som han sagde her for lidt siden. Det er den slags, som en forhandlingsleder, altså Claus Hjort Frederiksen, ikke bryder sig om at høre. Jeg tror, det får ham til at minde Anders Samuelsen om ved først kommende lejlighed, at Liberal Alliance altså for tiden har 3 mandater, og ikke 23 eller 33. Sagde DR's politiske analytiker Jens Ringberg altså om forslaget om sænkelse af selskabsskatten og de forestående finanslovsforhandlinger. Ikke mere om den sag. Biler, der kører på solenergi, indtager de kommende uger Bornholm, ja, hvor ellers ind på Solskinsøen. I dag besøger internationale eksperter øen for at se nærmere på det grønne energiprojekt. Bornholm som grøn testø tiltrækker forskere og erhvervsfolk fra USA og Kina. I think Bornholm is a perfect area to do this technology. Bornholm er et perfekt sted at afprøve nye energiformer, det siger direktør Albert Tam fra det kinesiske Solar Application. Firmaet står bag udviklingen af de 25 soldræbende ladestationer, der stilles op på øen i kommende tid. Stationer, som mini-elbilerne så kan tanke strøm fra. Og Albert Tam er bare en af 50 gæster på Klippeøen til dagens Grøn Ø-arrangement. En anden amerikaner, Terrence McAuliffe, der ejer det Hongkong-firma, der bygger elbilerne. You're doing what we need to be doing in America, and I talk about this in America every day. But you know what? You're not talking about it, you're doing it. So my hat's off to everybody here in Denmark. USA kan lære noget. Vi taler kun om den grønne teknologi. I gør noget. Respekt for det, siger han. Og det var Peter Skafte, der stod for det indslag. Når krisen krasser, og der skal skæres i husholdningsbudgettet, så bliver sponsorbarnet i Afrika valgt fra. Det oplever Børnefonden, der de seneste 6 måneder har mistet lige så mange sponsorfamilier, som der normalt forsvinder på et helt år.